Ja, og så er vi tilbage her, hvor vi skal se en kamp, 3. pladsen. Lidt overrasket holdvalg fra Adels side af. Det var det, jeg nævnte med, hvor seriøst de tager det. Hvor Adel han tager Elfenbenskysten frem for Real Madrid, som han har gjort tidligere. Jeg ved, han skal også selvfølgelig stå efter at vinde, det er ikke det. Men han tager det måske lidt mindre seriøst nu, efter han røget ud. Det har vi også set før med Adel, hvor han har brugt Belgien blandt andet i nogle turneringer. Så det, ja, det var lidt det, jeg sagde, der kunne ske, og det skete så. Vi starter her, hvor det er Adel med Elfenbenskysten, som starter med bolden og møder i kampen her Danny, som blev slået 5-1 af Lars, som er i finalen. Ja. Og Lars har spillet rigtig stærkt. Så vil sige, altså 5-1, det er et hårdt nederlag, men ja. Så Danny, jeg tror også, at han er ved godt mod, og han går efter at vinde den her kamp, helt klart. Her har han næsten mulighed til Ronaldo, der glider lidt, inden han når bolden. Jeg tror da ikke, han har nået den alligevel, men ja, jeg tror, det bliver en mere åben kamp, det vi har set. Jeg tror ikke så taktisk præget som de andre kampe, netop fordi nu er de røget ud i finalen. Så kan vi fortælle, at førstepræmien, den er jo blevet højere, da der har været det her bounty på Akker igennem hele turneringen. Ja. Der var en bounty på 500 kroner. Den, der kunne slå ham ud, de fik 500. Ja. Og hvis han selv vandt, så fik han 500. Så det vil sige, det er 10.500. Så førstepræmien nu er 10.500. Der kan man eddermame købe mange is. Det kan man. Jeg tror da ikke, de bliver brugt på is, sådan nogle de her to vinderne. Men ja, det er rigtig mange penge, og det er også den største prize pool i dansk FIFA i år, udover DM selvfølgelig. Så det er jo bare lækkert. Jeg synes godt, man kan se på spillet, at det er lidt mere åben frem for de andre kampe. Men jeg ved ikke, om det kun er mig, der synes det. Der er jo stadigvæk 500 kroner på spil her, og et spilot til danske spil. Ja, lidt merchandise og sådan lidt forskelligt, så der er jo stadig præmier, men det er ikke det samme som 10.000. Nej, det er det. Og ja. Men jeg tror bare, det bliver en god kamp. Det er ikke nødvendigvis dårligt, at de åbner lidt op. Du kan se her, Drogba. Ja, det er det. Det er heller ikke noget med at se nogle gode mål, hvis de kommer. Jeg tror bare, det bliver en underholdende kamp. Hvorimod finalen nok bliver med taktisk præget, så jeg tror bare, vi skal bare nyde den her kamp, tror jeg. Vi får et spørgsmål her på, om DM også skal spilles på PlayStation 4. Det vides ikke endnu, hvilken platform du spiller på, men højst sandsynligt er det Xbox 360 eller Xbox One. Da EA har det samarbejde med Microsoft. Det er dog ikke 100% sikkert endnu, hvad det bliver spillet på, eller hvorhen det bliver spillet. Vi får et spørgsmål også om næste kamp af finalen, det er det. Næste kamp er finalen, og det er Akke mod din overmand, Lars. Det er det. Og den skal vi også kommentere på, den kamp der. Ja, det skal vi. Det bliver en spændende kamp. Det gør det. De mødtes tidligere i år i SWC, kvalifikationsfinalen i Danmark, hvor August vandt. Jeg kan dog ikke lige huske scoren, men han vandt i en bedst ud af 3, mener det var. Vandt 2-0 i kampe. Relativt sikkert. Dog, man kan sige, det var på PS3, og det var uden opdatering på spillet, hvor det var et helt andet spil. Så du kan ikke rigtig sige, altså selvfølgelig er der noget mindgame og noget psykisk, hvor Akke har overtaget, men selve spilmæssigt, det kan du ikke sammenligne det. Vi ser her, Real Madrid bygger op. Danny, han har noget og skal relancere efter sit store semifinale på 5-1 til Lars. Det har han. Hvad spiller det også ind i sådan en kamp her, han lige har tabt så stort? Jeg tror, hvis alt afhængig af, hvor hurtigt de kan lægge. Det er rigtig godt spillet og offside. Det kommer an på, hvor hurtigt han er til at lægge nederlaget fra sig, og hvordan ens mentalitet er. Hvis du bliver lidt ked af det i lang tid, så er det svært at sådan motivere sig selv til at sige, okay, nu har jeg tabt den, det er lige meget, nu skal jeg altså vinde den her og gøre det bedste jeg kan, ikke? Det tror jeg godt, han kan, så altså, jeg tror helt klart, at han går efter at vinde, og jeg tror også, han har lagt nederlaget lidt fra sig, og måske tænker på det bagefter og tænker, okay, jeg tabte den her, men fik min til 3. pladsen, hvis han vinder den her selvfølgelig. Så jeg tror, han har lagt nederlaget bag sig, og vi revancerer det nu. Og det samme med Adel for den her skyld, der taber 4-0, hvilket, altså 5-1-4-0, det er jo næsten lige så slemt, kan man sige. Så, ja, de har begge sådan noget bevis, kan man sige, og det tror jeg også, de vil gøre. Der har dog ikke været de store chancer i kampen indtil videre. Der har været et langskud for Drogba, jeg tror det er det. Ja. Men det er jo en typisk tredjepladskamp, den her, hvor der bliver bare givet fuld gas på den, og så
så håber vi på en vinder. Og tredjepladsen her, eller fjerdepladsen-kampen er mellem Adel og mod Danny, som også kaldet LKTK, der gør det til 1-0. Rigtig god frisparkskombination at få lavet der, og den ved han jo så rigtig meget på. Hårdt indlæg tilbage, som bliver hældet ind, og ja, han har lidt forskellige dødboldstrik, som han har brugt den her turnering, han har også scoret på. Og det er det der igen med, han har spillet PS4 i lang tid, han har haft tiden til det og overskud til det, hvilket har brugt frugt den her turnering for ham. Ja, det ligger et højt pres. Touré, der skyder. Den burde have været der. Ja, i virkeligheden har han i hvert fald scoret på den der. Ja, jeg tror, det var jeg Touré og ikke Kolo Touré, trods alt. Så den havde han sat ind i virkeligheden. 20 mål i virkeligheden Premier League som midtbanespiller. Jeg må egentlig betragte som en af de bedste midtbanespillere. Ja. Hvilket hold, nu spiller du selv meget med Real Madrid, vil han være god at have på Real Madrids hold? Helt klart. Så kan du smide Khedira væk og sætte ham ind i stedet for, fordi Khedira, han er rigtig stærk på hovedet, og så er han rigtig fysisk stærk. Sådan en rigtig ankermand, kan man sige. Dog offensivt, der kan han ikke så meget, hvor Yaya Touré, han er en komplet midtbanespiller. Vi får et spørgsmål her om Aalborg Åben er større end DM. Altså, som Aalborgenser, så vil jeg sige, at ja, det er noget af det største, man kan komme til her, som et FIFA-arrangement. Men DM, det er noget større, flere spillere, og så er det placeret i København, hvor det også oftest tiltrækker flere, fordi der er flere om budet. Ja, altså for det første, så er der 512 deltagere til DM, og der er for det meste udsolgt. Der er selvfølgelig altid et par enkelte, der ikke dukker op, men det er 512 deltagere. Så er der en total prize pool på 25.000 kroner, eller kontantudbetaling, og så derudover der er merchandise. Dog vil jeg sige, at Aalborg det er klart den næststørste turnering i Danmark. Så selvom det ikke er den største, så der er en stor turnering. Og det har jo været en tilbagevendende kan man sige, succes, fordi at, det var første gang sidste år. Ja. Og der var det jo en totalt ukendt, der vandt turneringen. På daværende tidspunkt var han ukendt, det er sandt. Og den dag i dag, der er han lige pludselig en af de bedre. Det er han, ja. Lasse Bækkelund spiller for. Han er lige stoppet med at spille for FIFA Team Fyn, men jeg tror det er en uge siden, der stoppede han med at spille for dem. Ellers gjorde han det, en rigtig dygtig spiller. Tabte også finalen, da der var X-Klub-turnering i København i januar måned til august. Så han er også dygtig. Det er ærgerligt, at han ikke kunne være her i dag. Han var også noget langt, og han har været i top 10 favoritter. Se, det er Adel, der skifter over til en 3-5-2 igen, som han gjorde i den tidligere kamp, da han var bagud mod august. Han skiftede, da han var bagud 1-0 og med at tabe 4-0, så der var det ikke frugt for ham. Man kan sige, at den her turnering, eller den her kamp, der er en anden modstander, der er andet på spil. Så et helt andet hold, der handler om langt mere hurtighed på det her hold. Derfor kan hans kontraspil og hans spil ud på kanten være bedre, så det kan godt blive farligt. Ja, så er der kun en halvleg tilbage, før vi skal vise finalen, som ja. Daniel, du også godt følge mig igennem med. Selvfølgelig. Og det vil være slut på turneringen. Hvis du skulle evaluere den her turnering, hvad har du at sige omkring den her turnering? Jamen det har været en vellykket turnering, man kan sige. Tidsplanen er blevet holdt. Der har været måske en år. Så vi har været i god tid til at kunne streame flere kampe fra samme runde, hvilket har været positivt. Der har været seedings, der har været konkurrencer ved siden af, så det har ikke været noget at lave, selv hvis du har røget ud. Så det var en rigtig god turnering. Rent sådan spillemæssigt, man skal kalde det. Jeg overrasker over, at der ikke er nogen rigtige outsider, der er nået langt. Fordi det er første turnering på PS4, ikke? Og der er mange, man kender ikke niveauet på PS4, så der er ret overrasket over, at der ikke er nogen. Er det i top 8, tror jeg? Hedegaard 9 er den eneste sådan decideret overraskelse, at det er top 8, ikke? Og det, jeg havde forventet måske i hvert fald en semifinalen. Så det vil sige, det overraskende, at der ikke er nogen, der har overrasket. Det viser jo bare, at det... Men det viser jo også, at niveauet, altså dem, der er bedre, de bliver bedre. Ja, altså og nu der kommer flere og flere sådan nogle turneringer. Her er det virkelig begyndt at blive hypet rigtig meget med så mange turneringer her. Præcis. Man kan så sige, så det er eliten, selvom det er ny konsol og nyt spil, så har de evnen til at tilpasse sig, og det er stadig det samme elementære, man skal kunne i FIFA, ikke? Det med at læse spillet og
du selv kan spille ordentligt, og du er god til at forsvare, så ja. Så vi Danny på bolden, taber den dog. Jeg synes, efter målet har der ikke været det store. Der har ikke rigtig været nogen chancer. Her er Adel. Måske har han en chance her. Doumbia lynhurtigt ude på højkanten. Lægger ind over mod Drogba. Forfærdelig indlæg, for at sige det mildt. Men Javinho kommer over på venstre siden. Ja, får ikke noget af det. Pepe clear bolden. Jeg ved ikke, det er igen det der midtbanespil. Bøller meget frem og tilbage. Selvom Adel skal frem, og han måske vil være sårbar for kontra. Så ja, det synes jeg rigtig er sket i den her kamp efter 1-0-målet. Stadig 25 minutter igen, hvis man tager tillægstiden med, så der kan stadig noget ske lidt. Trods alt. Ja, man kan se, at Danny han har 3-4 mand med op i sit angreb, ikke? Han vil gerne holde føringen. Hvorimod Adel han har 3 angriber hele tiden, selv hvis han ikke er boldbesiddelse, så han er klar til det kontra, som han egentlig kun ikke har fået dem. Det er højst sandsynligt, fordi Danny, som sagt, kun har 3-4 med op, når han angriber. Det er fornuftigt af ham. Og Del burde måske køre lidt mere possession play, frem for bare at køre den op i dybden, som jeg selv gjorde, det der stresser mod Prime. Her er det Danny, der gør det til 2-0. Sikkert. Ronaldo, frit mål, det ja. Som sagt, det er det med det kontra, der kom en, og så scorer Danny på sin anden chance i kampen, tror jeg. Det har også været effektivt i dag. Vi får et spørgsmål her. Hvorfor spille med Elfenbenskysten? Som sagt, så det var det der med, at Adel lige tabte semifinalen, og altså, der er ikke lige så meget på at spille i en bronzekamp, som i en eventuel finale om guld. Så jeg tror, det måske, ja, det er det med hans mentalitet, hvor seriøst han tager den her kamp, og så han selvfølgelig gerne vil vinde, så tager han ikke lige så seriøst, som hvis det var en finale. Så jeg tror simpelthen, det er derfor. Så kan han godt lide Elfenbenskysten, udover det. Han elsker Drogba. Hans nickname her i dag er også Didier Drogba. Så det, han kan sige, han har en mulighed for at spille med sine yndlingsspillere, uden sådan, at der er vildt meget på spil, uden at sige noget dårligt om en tredjeplads selvfølgelig. Så jeg tror, det er derfor. Vi får et spørgsmål til dig her, Barnich. Spiller du egentlig andre spil end FIFA? Altså ikke på seriøs plan. Men på sådan en forholdsvis seriøs plan? Ja, for sjov, jeg vil gerne vinde, men altså, jeg spiller lidt Counter-Strike og spiller lidt Football Manager. Football Manager, og det er også... Ja. Hvordan er du til det? Der er jeg tror, jeg er i hvert fald den bedste i det her lokale. Det er jeg ikke i tvivl om. Jeg så meget som eller så lidt som jeg spiller, det vil sige. Men er der tid til egentlig at spille andre computerspil, når man spiller FIFA? Ikke meget, altså det er stadig FIFA, der er højst. Det er derfor, du er så dårlig til andre fodboldspil. Jeg er god til Football Manager. Men sige, når jeg spiller med, altså jeg spiller et netspil med Danny her, der spiller nu, og så med og så med Eckhoff, der også er ud, men vi spiller et netspil, Football Manager. Der er det meget lige, selvom jeg har det dårligste hold af os tre, så jeg er nok lidt bedre end dem. Så det er også fair nok, de har lidt bedre hold, end jeg har. Vi får et spørgsmål til, hvad tredjepladsen vinder her, og tredjepladsen går hjem med 500 kroner plus 500 kroner bet til Danske Spil. Og merchandise fra EA Sport. Og merchandise fra EA Sport. Yes, det vigtigste. Ja.
så er vi ved at være Ved vejs ende. ved vejs ende, og vi går klar til finalen her lige om lidt, og det vi gør, det er, at vi smider reklamer efter jer igen. Det er sidste gang, at vi smider reklamer efter jer. Ja. Så nyd dem for sidste gang, og så er vi tilbage med finalen. Det er en fantastisk kamp. De to bedste, i dag i hvert fald, der begge har et fantastisk højt niveau. Begge to ekstremt solidt defensivt. Man kan sige i hvert fald, at det er måske den bedste defensiv mod den bedste offensiv. Ja, altså, det var ikke Larsens, hans defensiv, jeg vil sige. Da jeg spillede mod ham, der var det hans defensiv, der var det bedste. Det var ikke hans offensiv. Når Arke, der er det også hans defensiv, der er det bedste, så det bliver spændende, synes jeg. Ja, her fik vi så slut for det, og tredjepladsen går så til Danny, og fjerdepladsen bliver så Adel. Som sagt, reklamer, og så derefter gør vi klar til finalen.